Hej og velkommen til det her politiske nyhedsindslag, hvor vi i dag vil snakke om krigen i Israel og Palæstina. Ja, og så har vi, hvordan livet var i Israel den 7. oktober. Der er over 1000 dræbt. Der er over 300 israelere taget med tilbage til Gaza, og også flere hundredvis af udlændinge. Og de holdes som gidsler i civile bygninger under jorden. De angreb også en stor festival. Mange folk i Gaza har mistet deres hjem, på grund af at Israel jo i foråret har sendt bomber tilbage, så de kamp mod Hamas. Så derfor er der mange, der mister deres hjem og er nu hjemløse og bor på gader og prøver bare at overleve. Hamas' grund til at angribe Israel, det var for at sådan udslette Israel og skabe en stat, som indeholdte alle Israels territorier, som Hamas mener er som er palæstinensisk. Ja, fordi de mener, at det ikke er Israels retmæssige territorier, fordi at de siger, at Israel først opstod i 1948. Dog har israelere levet der i 3.500 år. Hamas blev en terrorgruppe i USA. Hamas bliver set som en terrorgruppe af USA og Europa, men for nogle bliver de set som frihedskæmper, hvilket er folk fra Palæstina. I 2006 blev holdt et valg, men det var sidste gang, der var holdt valg, det var i 2006, hvor Hamas vandt, og siden der har man jo ikke holdt valg. Så det er lidt svært at se, om folk overhovedet støtter Hamas længere. Og Hamas straffer faktisk folk, der ikke sådan holder med dem, eller sådan opretholder sharia-loven. Det kan påvirke Danmark ved, at oliepriserne måske kan blive hævet igen, sådan hvis alt går helt galt, ligesom det gjorde i 1973. Ja, så det bliver, for eksempel der blev det tidoblet. For det der så vil vi få en energikrise. Vi kunne også blive dårlige venner med de mellemøstlige lande, og så kunne det jo, så det er jo ikke så godt. Og det var det for i dag.